guys, det er PT tirsdag, og jeg tænkte, at jeg ville starte en weekvlog den her uge, fordi det er 1000 år siden, jeg har vlogget sidst. Jeg er lige stået op, eller det vil sige, jeg stod op for en time siden kl. 8, og har lige sådan spist morgenmad og svaret på et par mails, og nu skal jeg til at opdatere min tech-tale. Jeg har alle de her produkter stående, som jeg skal have smidt på nettet, og hvis I ikke ved, hvad min tech-tale er, så er det sådan en lille online butik, hvor jeg sælger ud af tøj. Jeg har faktisk en del tøj til salg, også inklusiv et par fede herresko, jeg købte til min kæreste, som han desværre ikke kunne passe. Men det her, jeg sælger primært ting, som jeg har dobbelt af, eller som ikke passer til min hudtype, eller i forkert farve. Og det er stort set alt sammen uåbnet. Men derinde, der sælger jeg i hvert fald ud til en mega skarp pris. Og jeg vil selvfølgelig have et link til shoppen i beskrivelsesboksen. Det var faktisk min plan, at jeg ville have været ude på min sådan morgen power walk, men det er ikke sikkert, at jeg har tid til det, fordi jeg har en præsentation, jeg skal have ordnet for et mærke, som jeg skal rundt og præsentere rundt omkring i Danmark. Det skal jeg nok fortælle om på et senere tidspunkt. Så det skal jeg lige have lavet færdigt, og så har jeg nemlig et Fashion Week arrangement, jeg skal ind og filme til for Frenzy i dag. Så jeg har en travl dag, og jeg glæder mig selvfølgelig til at tage med rundt, så nu blev min motion desværre lidt nedprioriteret, men ellers kan det være, at jeg tager det en god tur i dag i aften. Jeg er blevet helt vildt glad for at lave sådan nogle powerwalks om morgenen. Jeg synes, at man sådan kommer godt i gang. Men nu vil jeg lige få lagt de ting på TikTok der, og så ses vi bagefter. Jeg har været så sindssygt god og effektiv. Jeg har lige filmet en tutorial på det her look, som formentlig er oppe, når I ser den her video. Det er sådan en fotomakeup, som kan bruges til skolefoto og byen og fotoshoots og whatever. Så den er selvfølgelig linket her på skærmen og nede i beskrivelsesboksen, hvis I har lyst til at se den. Jeg tænkte lige hurtigt, at jeg ville begynde at gå ind og redigere den video nu, fordi jeg skal som sagt ind til et Fashion Week arrangement, hvor jeg tager afsted om en time og 20 minutter. Så hvis jeg lige kunne nå at få lidt arbejde for hånden, ville det være rimelig awesome. Det tog 1000 år at opdatere min TikTok, men det er også done. Og den er som sagt også linket ned i beskrivelsesboksen. Så lad mig redigere, og så ses vi formentlig, når jeg er på vej mod byen. Ciao guys, så er vi på vej hen til det sted, hvor vi skal filme i dag. Det er på et hotel, der hedder Guldsmeden, og det ligger ude på Esplanaden. Det er sådan et økohotel, så det bliver sådan rimelig fedt at se. Men der bliver lanceret sådan en ny hudplejeserie, som vi skal ud og kigge nærmere på. Og jeg har Patrick og Sofie med mig i dag, som skal hjælpe mig med at få lavet noget fedt indhold. Og jeg skal selvfølgelig nok linke til det, så snart det er ude. Vi kommer til Hotel Guldsmeden, hvor eventet her i dag bliver holdt, og som sagt, så er det sådan et event med fokus på bæredygtighed. De brands, der er her, det er alle sammen øko-brands, eller brands, som har fokus på sustainability. Og vi skal sådan lidt rundt og se, hvad der er på beautyfronten osv., men den reportage kommer formentlig op på Frenzy's kanal, så jeg smider sådan lidt stemningsbilleder og lidt hygge op på min. Men kom med rundt, fordi I har faktisk rigtig fint. Mit alkoholfri, mit alkoholstop. Hvordan går det med det? Jeg er en svag sjæl, men det er også fordi, det er tirsdag, og det er fashion week. Så det må man godt. What can you do? Altså, jeg røg også i weekend. Jeg har seriøst ryggræs med en regnorm. Hej guys, så er det blevet onsdag, og klokken den er ved at være 1.
Jeg har været rimelig tidligt op i morges, fordi jeg skulle over og have taget nogle billeder, sådan nogle pressebilleder, hos en fotograf, som faktisk har studier lige sådan 100 meter fra mig, så det var sindssygt nemt. Jeg synes, de blev rigtig, rigtig gode. Det er nogen, der skal bruges til lidt forskellige sociale medier, og så skal Frenzy bruge dem fremadrettet i noget pressemateriale. Så det fik jeg taget i dag, og det er altid sjovt at få taget billeder. Så fik jeg også testet den fotomakeup, jeg lagde en tutorial op af, eller som kommer op i dag faktisk, den dag, hvor jeg filmer det her. Og jeg synes, at den passer skide godt til. Så har jeg ordnet beskrivelsesboksen og fået uploadet den der video, jeg skulle. Den går online her om 3 timers tid. Og lige nu så sidder jeg ved at arbejde på en præsentation for det mærke, som jeg skal rundt og præsentere i september, som jeg nok skal fortælle mere om. Det har faktisk ikke noget med min kanal at gøre overhovedet, så jeg ved slet ikke, om I er interesseret i det. Men det er bare sådan et job, jeg har, har fået, så at sige. Altså, jeg skal ind og have møde med det mærke i dag, og så vise dem præsentationen, jeg har oversat til dansk, men jeg har en masse idéer til, hvordan den kan gøres meget federe, end den er lige nu. Hej guys, jeg glemte sgu at tage mit kamera med ind, så jeg tager den lige på telefonen resten af dagen. Jeg er nu inde i København, hvor jeg skal have et møde, så jeg går lige ind og tager det, så snakkes vi senere. Nå, det var sgu da egentlig lidt en vlogging fail i dag inde i byen. Jeg var inde til mit møde, men glemte at få mit kamera med, og så fik jeg sgu heller ikke rigtig filmet sådan efterfølgende, men jeg kan jo ikke rigtig tillade mig at filme inden til et møde, men nu er jeg i hvert fald hjemme igen, og det har været hele aftenen. Jeg har lavet noget aftensmad, så jeg lige ser OL i dressur og er ved at lave mig min tredje kop kaffe, fordi jeg har nogle ting, jeg skal have ordnet her i aften, lidt forskelligt arbejde, så jeg skal helst kunne holde mig vågen. Og hernede så ser vi mine ingefærshots, der lige er ved at koge. Det er noget, jeg er vildt glad for at tage hver morgen. Og jeg var løbet tør, så nu er jeg lige ved at lave nogle nye. God morgen, guys. Så er det blevet torsdag, og klokken den er 7:30. Jeg har gjort mig klar, som I kan se. Jeg er klar til møde her. Jeg skal afsted klokken 8. Jeg skal til Allerød. Her alle steder. Det tager sgu ikke så lang tid med tog. Det tager måske et kvarter med tog, men så det sted, jeg skal hen, ligger rimelig langt fra stationen. Så ja, det er sådan lidt, det er lidt besværligt at komme hen, men sådan er det. Jeg sidder lige nu med min morgenmad. Jeg er undskyld rodet i baggrunden, jeg har sådan lige lagt min makeup. Jeg har et glas vand, jeg har mit ingefærshot, dejligt koldt. Jeg har en kop kaffe, så har jeg min portion skyr, jeg har med vanilje lige pt, og så mine 2 kosttilskud. Så nu vil jeg lige hygge mig lidt med at få spist, og måske lige se en lille YouTube-video, og så tager jeg afsted mod Allerød. Hej guys, så er jeg færdig med mødet, og jeg synes, at alt gik fint. Vi har generalprøve på hvad kalder man det, oplæg, jeg skal lave i næste uge, og lige i dag, så var det bare sådan at vise, hvad der er, jeg kommer til at snakke om osv. Nu skal jeg ud på DTU, hvor jeg har nogle optagelser til et muligt program, som jeg tror, jeg kan ikke rigtig sige så meget om det, men det er i hvert fald nogle journaliststuderende, jeg hjælper med at filme en prøveepisode på et program, de er ved at sidde og lave, som jeg har lovet lige at lege vært for i dag. Så det er næste mission. Jeg havde fået en invite til sådan en fancy fashion week party, men jeg besluttede mig altså for, at jeg hellere ville hjem til min familie og min hund. Fordi jeg har sådan et wild life. Jeg tænkte sådan, torsdagsfesten udskyder vi lige, fordi jeg har lyst til at se hunden. Hej, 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 baby, baby, hej, baby, baby. Hej, Fjolle, hej, Fjolle, hej, Fjolle, hej. Sørup, som er en rigtig hyggelig del af Fredensborg, som er den by, jeg boede i, før jeg flyttede til Lyngby. Sidder med mor, et godt shot derinde, der spiser is, og så er vi hernede med Oscar, og vejret er så skønt, så vi sidder lige og får en god is, og det er sådan, det er Hansen is, så det er rigtig lækkert. Og så jeg får noget hindbærsorbet med guf på, det er sådan, det tænker jeg, det trumfede Fashion Week-festen rimelig hårdt. Godmorgen guys, så er det fredag, og jeg er på vej ind til Frenzy-kontoret, fordi jeg har et
sådan et langt møde i dag fra klokken 9-15. Jeg sidder ved at udvikle lidt på et nyt koncept, som jeg ikke kan fortælle jer så meget om endnu. Men det er i hvert fald en ny serie, der kommer på kanalen, så den skal jeg sidde og arbejde på i dag. Så har jeg en aftale med en veninde senere, hvor vi skal ind og have lidt lækkert inde på en restaurant inde på Ilum Rooftop. Og så skal jeg spise med min kæreste i aften, og hvis vejret holder, så skal vi til fredagsrock i Tivoli, så det bliver en super sjov dag. Der har bydt på møde/konceptudvikling, en hyggelig sådan late lunch på Corallo inde på Ilum Rooftop, en dinner date med min kæreste, og så til sidst lidt tivlig fredagsrock. Så det har været en skøn dag. Jeg vil takke af for den her uge og sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg vælger at ikke at vlogge i weekenden, fordi jeg trænger til bare at koble helt af, så det håber jeg er ok. I skal tusind tak, fordi I har set med i den her uge. Jeg vil meget gerne give videoen et like, hvis I kan lide vlogs, og hvis I har lyst til at se flere, så lad mig meget gerne vide det. Tusind tak, fordi I har set med. Vi ses snart igen. Hej!